Først er der kommet noget vand og noget, altså det blev jævnet vand og mel. Så er der kommet noget svinekød, tern og løg og champignon. Og noget paprika og noget tomatpulver, salt og peber, sukker, fløde. Når du kom til køkkenet her, har du så lært nogle ting her, som du har taget med hjem? Ja, det har jeg i hvert fald. Hvad kunne det være for noget? Jamen, jeg har helt klart i hvert fald lært, at man kan, hvordan man smager tingene til, og hvordan man får en god stor. Nu laver jeg ikke lige så stor portion derhjemme selv, men altså, man kan i hvert fald hurtigt, altså hvor meget der skal til, for at tingene smager noget her. Man skal i hvert fald lige have forholdene er jo meget anderledes. Man skal være ops på, at man ikke bruger lige så meget derhjemme. Jeg synes bare, der er en bedste forskel på det, man laver derhjemme og her. Men jeg kan forestille mig, at du har fået øjnene op på nogle andre retter også, fordi nu har I 21 retter, som I laver herude. Ja, så det har jeg også. Flere ting. Ja, det har man helt klart også. Men jeg ved ikke, der er ikke en ret, som jeg ikke har set før, altså eller hørt om. Det har jeg ikke. Selvfølgelig er der en måde, at fisk er på, eller man har set, eller man ikke har set før, men jeg synes ikke, det har været noget, en ret, man aldrig har hørt om. Eller. Det må heller ikke være specielt til dem, hvis de kan det. Vi kan altså sådan noget nymoderne, ja, sådan noget wok-retter eller et eller andet, det ved de ikke have. Hvis du selv kunne få sådan 7 retter mad hjem og stå i køleskabet, og så varme dem i løbet af ugen, hvad er du synes om det? Men jeg tror egentlig, jeg vil være okay med det. Hvis jeg synes, det smagte fint, det er jo noget at gøre med, at det er op i hovedet, du tænker det, at du har 7 dage, det smager fint, og det kan sagtens holde sig. Vi smager jo selv på det herude, når det har været stået i dag der. Og det har ikke mistet noget smag eller noget, så det er op i hovedet, du kører det med, at det har stået 7 dage. Du har altså 7 dage inde i køleskabet. Det har du ikke normalt derhjemme, så laver du ikke mad til hele ugen. Så jeg tror, det har meget at gøre med, at man psykisk op i hovedet, du kører det. Og det smager fint. Men det kan også være, fordi man har arbejdet med det, og man så ved så meget om det. Der ikke er noget galt med det.